tre bukkebruse. Lille bukkebruse, mellemste bukkebruse og store bukkebruse. De skulle over på den anden side af broen for at få noget lækkert græs. Først kom den lille bukkebruse. Tip, trap, tip, trap. Oh, hvem er det, der trammer på min bro? Åh, oh, det er den lille bukkebruse. Hvorfor jeg kommer og spiser dig? Åh, nej, det må du ikke. Min mellemste bukkebruse kommer lige lidt, og han er meget større end mig. Okay, så går over. Trip, trap. Trip, trap. Det er den mellemste bukkebruse. Pas på, jeg kommer og spiser dig. Nej, nej, lad hellere være med det. Min storebror, han kommer lige om lidt. Og det er den største bukkebruse. Okay, så går jeg med dig. Trip, trap. Trip, trap. Trip. Hvem er det, der trammer på min bro? Det er den store bukkebruse. Pas på, nu kommer jeg æder dig. Du kommer bare. Og de tre bukkebruse kom alle over på Særdes og spiste den lækre græs.